Hej, mit navn det er Alexander Bøjsen. Jeg er elite cykelrytter og kører i A-klassen. Og så er det mig, der har skrevet den her artikel om cykelcomputer med GPS. Lige nu er jeg ude og træne, og når jeg er ude at træne, så bruger jeg den her cykelcomputer. Det er en Garmin Edge 820, som er en af de nyeste cykel-GPS'er på markedet, og den kan alt det, man har brug for. Den har GPS, den har navigation med turn-by-turn navigation, så du altid kan finde rundt. Den har indbygget kort. Den har alle mulige funktioner, live tracking, Strava-segmenter, så du hele tiden kan følge med osv. Så den kan rigtig mange ting. Til gengæld koster den også en smule. Jeg har linket til, hvor man kan købe den hen lidt længere nede i artiklen, og der kan du også læse lidt mere om mange af de andre cykel-GPS'er. Så læs med videre, og så klik dig rundt i forhold til de GPS'er, som du kunne være interesseret i. Hvis du har nogle spørgsmål eller lignende, så er du også velkommen til at skrive en kommentar nede for enden.